action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Monko TV. Og godt nytår 2021. Klokken er 4:15. Jeg vil lige lave en lille video, der bare ønsker jer alle sammen at komme godt ind i det nye år 2021. Klokken er 4:15. Jeg har lige spillet 6 timer Echo Game. Det er ikke for at lave en lang video, bare lige lave en video på et par minutter og upload det, fordi jeg skal til at uploade den der 6 timers Echo Game video. Jeg vil gå online igen, tror jeg. Klokken er kun 4:15, men ikke så lang tid igen. Jeg har lige taget et glas cola her, men jeg har selvfølgelig ikke sovet så godt i nat. Der har været meget larm i nat her af fyrværkeri, men jeg kom så igennem natten her. Det er fredag også, så god fredag, god weekend, og kom godt ind i år 2021. Det er så min første sådan rigtige video i år 2021, hvor man ser mig. Jeg lavede en her i midnat, hvor jeg fotograferede, eller hvor jeg filmede rødsklokker, det synes jeg lige. Det var jo fra min, jeg optager ikke mere video i min stue, men lige det der vil jeg godt lige optage. Der var jo mørkt, jeg ikke, men ikke det der med at rende rundt i mit hjem og gå og filme mit hjem og mit køkken og toilet og min seng der, sove og alle mine personlige ting, det har jeg ikke lyst til at gøre mere. Det har jeg gjort i mange år. Der ligger mange tusinde videoer fra mit hjem. Men jeg vil godt have, at Monko TV skal handle om noget andet end mig og mit liv. Jo, det handler selvfølgelig om mig, men det handler om noget andet noget om mig i mit liv, den lejlighed her. Monko TV må handle noget andet noget, så må det være computerspil og mig på rejse og mig udenfor og mig sammen med nogle andre mennesker. Der er lavet nok video på Monko TV af mig, der render rundt i min lejlighed. Og jeg er jo en ældre mand på førtidspension, og jeg bor og lever alene. Jeg har ikke et hjem, der er spækket med alarmer og lys og sensor og alt muligt der, så jeg bor sådan rimelig ubeskyttet. Så jeg skal ikke have 100 millioner mennesker, der kigger ind i min lille lejlighed her for hele verden. Jeg har altså mere end bare 10-20.000 visninger. Jeg har altså 5,1 millioner. Jeg har over 5,1 millioner visninger, som sikkert også bliver mere end 6 millioner og 6, 7 og 8 millioner gange. Og det er fint nok, men det skal bare ikke være 50 millioner, 25 millioner gange. Folk har kigget ind i min lille lejlighed. Jeg bor altså til leje her. Jeg har naboer og alt muligt, og et boligselskab og alt muligt. Så det går også ud over mine naboer, når der kommer problemer, og folk kommer og skaber sådan og råber eller hærværk. Det er ikke bare mig, det går ud over. Det går også ud over mine naboer, som også lægger mærke til, at der foregår noget omkring mit hjem. Folk, der kommer og råber og sådan nogle ting. Men nu ved mange nogen, men nu ved jeg godt, jeg er YouTuber. Men der bor mange ældre mennesker her, som overhovedet ikke bruger YouTube, som ikke engang ved, hvad YouTube er for noget. Men jeg tror nok, at de fleste mennesker, de ved, hvad YouTube er. Men der er altså stadig mange mennesker, der ikke bruger det. Der er mange mennesker, ligesom, der ikke bruger TikTok, der ikke bruger Instagram. Så er der altså også mange mennesker, som slet ikke bruger YouTube, som ikke bruger internet på den måde der. Så. Men kom godt, jeg har penge klar til på mandag. Det er så fredag den 1. januar nu. Jeg går og venter på, at det bliver mandag morgen. Og det er jo simpelthen så, det er jo lidt kedeligt, at jeg skal bare gå og aflevere mine penge. Der er det, jeg er mega træt af det. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg ellers skal gøre. Jeg har jo lånt de penge, så. Men det værste, der kan ske for mig, det er jo, at jeg bare stopper med at betale, og så ryger jeg i fodretten. Det er ikke sådan, at jeg står til at miste mit hus eller bil eller noget, som jeg ejer jo ikke noget af værdi. Så det eneste, der kommer til at ske, det er de der tre lån der, hvis jeg stopper med at betale på dagen, og så rører det jo fodretten, og så kommer jeg jo af AKI i rigtig mange år. Så det er sådan set det, der sker. Det har jeg ikke lyst til, fordi nu fortæller jeg altså den her gang her. Det kan altså redde mig fra noget rigtig grimt, at hvis jeg bliver boligløs, hjemløs på et tidspunkt, jamen, så har jeg måske mulighed for at låne nogle penge. Så har jeg mulighed for at låne 30-40.000 til et indskud. Det kan også godt være, at jeg møder en dame på et tidspunkt, hvor vi skal måske flytte sammen og bruge 30-40.000 kroner til en flytning.
Så har jeg også mulighed for at hjælpe med det måske ved at låne. Jeg har ikke 30-40.000, det har jeg ikke, men jeg kunne så måske låne det. Så det kunne jeg jo. Jeg har min kassekredit, der er jo på 40.000, så når jeg har betalt min kassekredit færdig, jamen så kan jeg jo bare hæve 40.000. Det kan jeg, så det er jo meget rart at have sådan nogle penge i baghånden, jo. Men jeg ved ikke, altså, men min, jeg er godt ude at optage noget ude og gå tur og sådan nogle ting. Men jeg er ikke ude at gå flere uger, og vi har også coronavirus nu, og der er lockdown, alt er lukket, butikker indtil den 18. januar. Som sikkert måske bare bliver forlænget til resten af måneden og februar også. Så det ved jeg ikke, hvad der kommer til at ske med det. Hvis det coronavirus bliver ved med at stige, jamen så kan de jo dårligt nok åbne de der butikker, men de kan jo ikke have de der butikker lukket et halvt år. Så man på lad os op, smitten bliver ved med at stige i Danmark. Så de kan jo ikke have de butikker lukket til evig tid i halve og hele år. Det kan de jo ikke, og de, også selvom smitten måske stiger. Smitten kan jo så sagtens stige, bare fordi butikkerne er åbne. Man kan altså blive smittet andre steder end gå ned og handle. Så men i sidste ende, så skal alle folk jo bare sidde og alene hjemme i deres lejlighed som mig. Hvis alle folk bare bliver siddende derhjemme 14 dage, eller en måned, ja, så uden at bevæge sig rundt. Men der er så lige meget at forlange, at alle mennesker lige skal blive hjemme 3 uger. Men det var ikke nu det her. Videoen skulle slet ikke handle om alle de ting her. Jeg bare lige ønsker jer et godt nytår igen, og kom godt ind i det nye år. Jeg får sikkert ikke et særligt godt år, det gør jeg ikke, men jeg gider ikke at tænke på med de negative tanker på. Jeg vil hellere så tænke på nu, at jeg kan betale, hvad jeg skal her til januar. Og så skal jeg have overført 2.000 for min kassekredit. Og så skal jeg betale min restskat på lidt over 1.700, så når jeg har fået gjort det, så har jeg fået ordnet det mest vigtigste lige nu. Og få betalt min regning for januar, og så betalt restskat lidt over 1.700. Det første afdrag, og så for mig, så skal jeg ikke betale noget til februar. Så skal jeg betale lidt over 700 om måneden fra marts af. Plus, det er så helt op på det 7.200. Det er altså mega mange penge. Jeg har altså ikke 10.000 kroner, og jeg er på førtidspension. Jeg har ikke 10.000 kroner efter min husleje, elregning og alle mulige ting. Det har jeg altså ikke. Så der er sådan der, jeg måske kun har en 1.000 kroner seddel tilbage nogle af månederne, og så har jeg jo min kassekredit, men jeg har jo min lille smule penge på YouTube. Og men de falder så nok også nu, på grund af, at jeg kommer ikke til at lave så meget video nu. Det gør jeg ikke, og jeg kommer også til at spille Eco Game og køre Truck Simulator. Jeg spiller jo nogle spil, der ikke er særlig mange visninger, så kan det jo være, at jeg begynder at spille et andet spil på Steam, men det er måske sådan et spil, jeg vælger, og der er ikke nogen, der kigger på sådan noget på YouTube. Det er kun de store spil, GTA 5 og Counter-Strike, Fortnite og Minecraft og Battlefield og de allermest populære spil, som de fleste YouTube-gamer sidder og spiller. Der er jo ikke nogen professionel YouTube gamer, som vælger nogle spil, de ved, og der er ingen, der gider at se, selvom de kan lide det. Men nu kan jeg altså godt lide det der Echo Game, det er et spil, jeg kan få en masse timer til at gå, og der er så bare ikke nogen visninger, det er ikke et spil for YouTube. Hvis man er YouTube-gamer og leder efter et spil, hvor der kunne være en rigtig masse visninger, teenager, der sidder og kigger på det, så det er nok ikke Echo Game, man skal vælge. Så men det er nu ikke det, jeg gør. Jeg spiller det, fordi jeg kan lide det, og jeg synes, det er et godt spil, og det er noget, jeg kan bruge rigtig mange flere hundrede timer på. Men jeg skal også til at køre American Truck Simulator, men det kan jeg altså ikke gøre, og 10 timer, det er altså rimelig kedeligt i længden at bare sidde og køre Truck Simulator, man sidder bare og glor og kører derudad. Og der er faktisk ikke så meget at lave, man sidder bare og kører det, og så skal man dreje og bremse og sådan nogle ting. Det er sjovt nok nogle timer, men ikke flere hundrede timer hver dag. Men i Echo Game der kan jeg lave alt muligt andet. Der kan jeg mine og lave tunneler og bygge huse og fælde træer. Jeg kan lave alt muligt. Jeg kan bruge mit hoved. Jeg kan skabe et eller andet der. Andet end at bare køre truck. Men jeg skal også køre American Truck Simulator igen. Det skal jeg. Men det må lige komme i gang. Det er fordi den planet, jeg bygger på nu,
Den er ved at blive ødelagt inden for 14 dage, så jeg bliver nødt til at hjælpe en anden. Der er kun én spiller tilbage. Jeg bliver nødt til at hjælpe og være der, lige hjælpe ham og støtte ham. Det er ham, der skal redde den planet. Så jeg kan godt tænke mig at spille videre på den der Ubuntu-planet, jeg spiller videre på nu. Jeg er ikke igennem. Men det kræver lige, at den planet overlever. Skål. Jeg vil hoppe online igen. Men godt nytår til jer, Jes. Godt.